Velkommen til LeadExt online-kurset. Dette e-læringskursus er baseret på en vejledning til praktikanten og underviseren i den faglige kompetence. Koordinering af erhvervsuddannelsesinstitutionens samarbejde med eksterne virksomheder, herunder erhvervelse af sponsorer. Modulet er opdelt i 5 modulære enheder, der bil A indeholder læringsmateriale, repetitionsspørgsmål, øvelser, der kan gennemføres online. Han valgte en. I begyndelsen af hvert modul er der en test kaldet Preliminary Test. Vi opfordrer dig til at udfylde testen, der har til formål at diagnosticere din viden og dine færdigheder i begyndelsen. Tillykke! Du har besvaret alle spørgsmålene korrekt. Dit resultat giver mulighed for at sige, at du har mestret dette materiale meget godt. Du kan nu downloade et certifikat, der bekræfter din beherskelse af et givet fagområde. Desuden opfordrer vi dig til at overveje en mulighed for at læse indholdet af den givne træningsenhed. Hvis ikke alle spørgsmål er besvaret korrekt. Men hvis du finder ud af, at niveauet for din viden og dine færdigheder er tilfredsstillende for dig, opfordrer vi dig til at tage testen, før du går i gang med den næste træningsenhed. Til dette formål har vi forberedt en test til dig. Vi kalder denne test for finaltest. Tillykke! Du har svaret rigtigt på mere end 80% af spørgsmålene. Dit resultat giver mulighed for at sige, at du har mestret dette materiale meget godt. Du kan nu downloade et certifikat, der bekræfter din beherskelse af et givet fagområde. Og overveje muligheden for at læse yderligere træningsmaterialer, der er udviklet i projektet i form af en uddannelsespakke. I disse materialer finder du også yderligere litteraturkilder. Den afsluttende testprocedure kan gentages en gang mere. God fornøjelse med kurset.